Velkommen til, mit navn er Mark. Jeg skal fortælle jer taktikkerne til Morgushan Palace. Det her bliver spillet i beta, det vil sige, at der kan forekomme ændringer, når det kommer ud på gaden som officielt. Jeg vil så skrive i videoen, hvis der skulle være sket nogle ændringer. Det her det er første bossen, og den starter op med, at du skal dræbe 3 forskellige bosser. Den første magi bossen her kastet hedder Conflagrate. Det giver 20k DPS til en random target, og i dette tilfælde er det så Warlocken foran mig, der får den. Warlocken her bliver markeret med orange, som vi kan se, og har en orange støvskud efter sig. Magien her hopper til næste person inden for et bestemt areal, når den udløber, så derfor skal du væk fra ham. Har du selv fået magien på dig, så skal du selvfølgelig løbe væk fra dine venner, så de ikke får magien. Den næste magi, bossen kaster, hedder Meteor. Bossen kaster en meteor hen til en random target, og ved impact skader den 150k damage. Indikationen på, det er dig, der er target, er, at du har en rød pil over hovedet her. Du skal derfor skynde dig væk fra din gruppe af, så det kun er dig, der får den her skade her. Når du har fået dræbt den første ud af de 3 bosser, skal du videre til nummer 2 boss, så kommer frem, når den anden har flygtet væk over i sin egen klan. Den første magi bossen kaster her hedder Whirling Dervish. Det er en tornado, der kommer. Den bevæger sig random her i platformen. Det giver 45 damage ved impact, og den skubber fjenderne væk. Den ser således ud. Og når jeg siger, at den skubber fjenderne væk, jeg er væk, så mener jeg, at den skubber jer væk. Prøv at se her, hvordan de her folk her, de flyver. Så den skal du prøve at undgå. Den næste magi, han kaster, hedder Magnetic Field. Han trækker alle sammen hen til jer, hvor I samtidig får 40,5k damage per sekund. Det gælder derfor for jer om at komme væk. Den her del med bossen her er meget healer intent, så derfor skal healeren være meget op på dupperne for at kunne afheale det her. Når I så har fået dræbt nummer 2 boss, så er det så videre til den tredje og den sidste i den her boss fight. Den sidste boss her har et pet med sig, som tanken selvfølgelig skal taunte for folket af. Dog pettet kan finde på at angribe random uden den kan taunte af. Det skal healeren dog være opmærksom på. Den eneste magi bossen her kaster hedder Shockwave. Det er hans eneste magi, og du kan se magien komme ved at han har sin parade op ved hovedet, hvor derefter at der kommer en Shockwave foran ham. Der er ikke så meget her, som I kan se her, jeg opdager det ikke, og derfor bliver ramt af den der Shockwave her. Så den skal du være opmærksom på. Der ligger også meget skade i, når du falder ned på jorden. Så healeren skal være opmærksom på de her personer, der er oppe i luften. Så der er ikke særlig meget mere den der boss her, ved at du skal undgå den her Shockwave her. Når du så har dræbt bossen her, så har du faktisk klaret selve hele bossfighten. Der går så et lille stykke tid, hvor de skal snakke og diskutere, og til sidst får du så items. Der er kun én item per boss ifølge beta. Men jeg håber I kunne lide videoen, jeg håber I er blevet klogere. Subscribe og like videoen, det vil jeg sætte stor pris på. Og ja, slutningen af videoen her, så kan I se alle de andre guides til de andre dungeons. Så fortsat god dag.